Her er Checkmate. Et super simpelt værktøj til at forstå, hvordan dit team egentlig har det. Men som leder har du nogensinde tænkt, får jeg nu også det hele med? For sandheden er jo, at med en travl hverdag, så er det umuligt at fange det hele. Og det er lige præcis her, Checkmate kommer ind. Det er simpelt og super effektivt. Det er nemt, 100% anonymt, og så får du data i realtid, som du kan handle på med det samme. Så hvordan virker det? Jo, det er bare 4 super simple trin. Lad os tage dem. Første trin. Opret. Du navngiver den, sætter datoer og skriver spørgsmålene. Det tager kun minutter. Og ved du hvad? Det er helt risikofrit at prøve. De første 5 dage er nemlig gratis. Andet trin er at dele. Dit team får et unikt ID, og så er de ellers i gang. Trin 3. Besvar. For dine medarbejdere er det mega nemt og tager seriøst ingen tid. De vælger bare den smiley, der passer. Og fordi det er anonymt, får du ærlige svar. Og så det sidste trin. Se resultaterne. Du får dem med det samme, helt uden ventetid. Rapporten giver dig et krystalklart overblik over, hvordan teamet har det. Virkelig nemt at afkode. Kig lige her. Visualiseringen giver dig et lynhurtigt billede af, hvor I står som team. Så det her er meget mere end bare data. Det er jeres startpunkt for dialog og et stærkere team. Så er du blevet nysgerrig? Det er super nemt at komme i gang. Faktisk allerede i dag. Tag endelig fat i os, hvis du vil høre mere om, hvad Checkmate kan gøre for jer. For husk, bedre indsigt giver bedre ledelse. Så spørgsmålet er jo, hvad venter I på?